Lykis kongerige bor der en meget smuk prinsesse. Hendes navn er Ariel. Hun har altid store drømme. Hun svømmer rundt i havets dyb på jagt efter fantastiske eventyr. Nu skal vi hilse på Sara, som selv tager ud på eventyr for at lære noget af det, en prinsesse skal kunne. Wow, jeg anede ikke, at svømmebassin kunne være så smuk som den her. Man skulle tro, den var magisk. Hvem er det? Må det er den gode fe? Hun siger, hun kan lære mig at svømme ligesom Ariel. Hvor er det spændende! Hun lærer mig, at synkronsvømning er en blanding af svømning, dans og gymnastik. Det er vigtigt, at jeg er opmærksom på min holdning og bevæger mig med styrke og ynde. Men det er også vigtigt at have det sjovt. Når jeg ligger i vandet, skal jeg bruge arme og ben til at holde balancen, når jeg udfører mine bevægelser. Det er også vigtigt, at jeg er meget smidig. Jo mere jeg træner, jo dygtigere bliver jeg. Min svømmelærer siger, hun har en overraskelse til mig. Hun har inviteret mine søstre til at deltage i vores rutine. Det er virkelig sjovt at få brugt alt det, jeg har lært i praksis. At svømme sammen med mine søstre er bare det bedste, jeg ved. Det kræver hårdt arbejde og målrettethed. Men det er først, når vi alle samarbejder, at det bliver rigtig magisk. Jeg er virkelig stolt. Min nye magiske ven er virkelig sød. Og hun har givet mig et fint mærke som anerkendelse for min indsats. Det her har været den bedste dag i mit liv. Nu har jeg forstået, at det spiller ingen rolle, hvor uopnåelig ens drøm virker. Hvis man slider i det, kan den blive til virkelighed. Det her bliver et minde for livet.